drenge, og velkommen til episode 2 indenfra. Så vi skal også sælge for helvede. Gider du? Jamen det kan jeg jo ikke, hvis du bliver ved med at slå mig. Altså, drenge, ikke kom. Jeg kan ikke lide, hvor det var. Hvad så? Og der. Drenge, vent på mig. Nej. Jo. Men vi skulle næsten ikke komme igennem her. Hvor mange penge har jeg nu? Jeg har 40.238. Jeg har 40.180. Jeg har næsten 50.000. Man kan ikke stole på folk inde i det her fængsel. Nej, det var. Jeg sætter altså mit spawn her. Altså home. Men det har jeg allerede gjort. Ja, jeg kom til at... Vi skal også have sæt på... Hvad? Altså... Det er jo lovligt, hvor de... Laver du dine dias om til? Shit, der kommer en kæmpe hul der. Drenge! Ja. Jeg har skaffet nogle ting til os. Hvad er det? En lille gave. En til. Skal vi flemme ham der? Flemmer? Nej. Her. Vi giver ham lidt mad. Her. Men jeg kommer ikke af det. Her. Her. Ja, det kan du godt. Er I klar, at vi går og gamer? Nej, jeg gamer. Nej. Jamen så skal jeg også lige have mine andre keys. Nej, jeg gamer. Jeg sparer. Man kan finde 50.000, og det koster 100.000 at rank up, har jeg hørt. Okay, vi må hellere skynde os. Okay, vent lige lidt. Jeg tager alle mine med. Ja, jeg har alle mine. Altså, hvor er det? Det er herovre ved shoppen. Det her. Ja, det har jeg også hørt op. Wow. Fedt. Jeg vil lige prøve en DP. Wow, du kan jo vinde bakker i. Jeg vinder 6.000. Hvorfor har jeg kun 5 DP keys? Og så har jeg C4. Jeg vandt 10.000, drenge. Sygt. Er det ikke svært at vinde de her penge? Jeg vandt 4.000, drenge. Sygt, mand. Men 6. Vi skal bare have den. Jeg vandt en vakstik. Jeg vandt 3.000. Dreng, jeg mangler ikke endnu 50.000 for at kunne rank op til B. Det kan jeg lidt snart. Bare 1.000. Jeg håber, at jeg vinder jackpot. Så vandt jeg kun 2.000 euro på euro. Nå. Det er penge. Ja. Og så runder vi også tættere på at kunne rank op. Drenge, ved I, hvornår direktøren han kommer? Jamen, jeg har bare hørt, at direktøren han er farlig. Jeg vandt 4.000. Ja, sådan der. Drenge, den er gået i stykker. Nå, den er gået i stykker. Så prøver jeg bare en i roen. Der kan man jo vinde guldarmor. Ja, drenge, jeg skaffer lige den nye en, ikke? Skaffer du den strøm igen? Ja. Jeg har okay. Lidt armor. Så kan du lige give den flere keys? Nej, fordi han er jo bare smugler. Ja, det kan godt være, han siger. Jamen, han er jo smugler. Jeg kan godt lide iron, der får man, der kan man få guld i guld, der kan man få iron. Ja. Det er bare dårligt. Jamen, det er jo direktøren, der har lavet det, så du må klage til direktøren. For helvede. Iron Legends. Se mit flot gear. Jamen, du har også vagtgear på dig. Hallo, gå lige væk, så jeg kan bruge min key. Ej, der keys.
Jeg har en DP. Jeg har en DP-key. Men jeg aner ikke hvordan. Hallo, der er der smugler. Hvor får du tingene fra? Det er fordi, det er sådan et hemmeligt sted. Kan du vise os det? Det må jeg ikke. Ej. Du er i fængsel. What the fuck? Det er nu både du. Hallo, kom. Lad os gå over og høste vores sweet farm. Jeg tror, den er færdig. Nej, men noget af den er vel. Vi skal smoke den, når vi er færdige. Yes, en af dem var. Hallo, plant det lige igen. Hallo. Flyt det. Læg det her i. Hallo, skal jeg smadre dig? Undskyld, jeg vil godt have lidt. Du får rigtigt. Ja, men du ved godt, hvem af os to, der er stærkest. Jeg bor derude. Hej, motherfuckers. Hallo, kan du komme herind? Sæt dem. Kom så. Den er pickaxe. Nej, vi kan jo gå over mini-minen, så vi får råd til jerngear. Kom så, lad os skynde os. Hvor mine? Jeg tror, at der står noget der mine. Vent. Jo, der står sgu der mine. Wow, vi bliver rige. Wow, man blev rig af den her mine, mand. Jeg gør bare den her. Jeg går over for noget. Det gør jeg ikke. Jeg prøver lige at skaffe kul og jern, så vi kan få jernting. Og så kan vi jo flække direktøren og få nøglerne til at bryde ud. Vi skal få en skærm. Drenge, jeg fik 3 keys af at hjælpe ham. Og der, hvad nu hedder? Iron. Ja, lige en til at svare. Jamen, mener du ikke direktøren? Hvad? Jo. Der er jo en til at svare. Vi skynder så at bruge dem, altså. Ja. Tak. Markus. Ja. Hallo, der er det Hubertus Gamer. Der er det Hubertus Gamer. Hallo. Der er hullet, jeg bryder ud. Det er fokus. Nej. Det får vi lige fikset. Altså, jeg fik altså ikke keyen. Skriv spawn. Jeg fik ikke den der key. Jeg har den. Det er godt. Du har ikke set. Kom, lad os skynde os over i shoppen og bruge det. Spawn. Her. Markus, bagved dig. Her. Tak. Ja, man kan vinde 100.000 nu, fik jeg lov til at sætte i. Ej, kan man? Okay, jeg håber, at jeg vinder 100.000. Jeg håber bare, at jeg vinder banknote. Så jeg kan få penge på banken. Ja, jeg fik en. Nej, jeg fik Iron Legends Enchanted. Men jeg fik lidt ekstra. Men hallo, ved du om direktøren han kommer på? Drenge. Jeg tror, det snart til specielt, så vi ses. Ja, det skal vi. Så kan I lige gå hjem i cellen, og så kan jeg bare blive herovre og lige få det. Ja. Jeg har ikke fået det. Ja, jeg har ikke fået. Nej, bare lad os smutte over i cellen. Ses. Der er et sharpness 1 svær herinde, der var mit. Sådan der. Nu har jeg allerede. Du uploader 1'eren, før du uploader 2. Men ja, jeg vil bare sige, vi ses, og bare ignorer det der som, ja, det Hubertus Gamer lige sagde. Jeg håber, I kunne lide skuespillet, og hvis I vil have mere af det, så må I meget gerne subscribe, like og skrive en kommentar. Så ses.